Hvad laver du, Anders? Ej, what? Vi er alle sammen mennesker. Vi har alle sammen noget, som kan nære os lidt, som vi kan gå og skamme os lidt over i hverdagen. Derfor så har vi ringet til Anders Hemmingsen. Vi vil jo vildt gerne vide, hvad du går og hverdag skammer dig over. Jeg skammer mig over at ikke kunne lide løbehjul og folk på løbehjul. Okay, altså, Anders, er det her bare en undskyldning for at svine folk på løbehjul, eller skammer du dig ikke det? Jeg skammer mig faktisk. Jeg er 32. Jeg burde sådan være åben for nye idéer og kunne se fremtidsting og sådan noget. Men jeg kigger ondt på dem. Jeg prøver at gøre deres køretur irriterende. Hvad laver du, Anders? Ja. Altså, det er jo helt stille og roligt. Ja. De kører bare på et løbehjul og passer sig selv. Men de ser bare så dumme ud. De ser virkelig dumme ud. Vi skal også sige hej til Mark. Hej. Mark, hvad skammer du dig over at have lidt for meget, måske? Jeg skammer mig måske lidt over at have ældre mennesker i offentlig transport, hvor de står der med deres rollator og deres hissige humør i virkeligheden, og føler, at de skal have førsteret for alt sammen. Altså, jeg kan godt lide ældre mennesker, det er slet ikke det. Men når man lige får sådan en rollator knaldet i knæhæsen, så kan man godt blive lidt irriteret, synes jeg. Vi skal også nå en sidste herre. Ja, det er Alex. Dig, Alex. Dag. Alex, hvad er det, du skammer dig over? Jeg skammer mig lidt over at have mine flittige kollegaer. Din tykke kollegaer? Nej, min flittige kollegaer. Din flittige kollegaer. Nå, for satan. Vi skulle lige ud. Ja, og det er sgu lidt af lort, for jeg er jo selv chef, ikke? Du havde din ansatte for at være flittig. Ej, men nogle gange, du ved, når de lige prikker til mig og siger, det er der, så tænker jeg, okay, de har jo sgu ret, men det er pisseirriterende. Jeg håber, de kommer til at være ekstra flittige i dag, ja. Alex. P3.